1700-tallets oplysning, det kan karakteriseres som en tid, som var meget følsom og indadvendt. Der bliver fokuseret på menneskets indre. Forfattere, videnskabsmænd og filosofer, de prøver altså at belyse naturens love, samfundets opbygning og menneskets indre. De så alle som lige, så der var altså ikke nogen forskelsbehandling. Borgerlig åbenhed, det er et begreb, hvor de nederste i samfundet, de ligesom begynder at interessere sig for videnskab og filosofi. Og så skabes der et offentligt rum, hvor de her mennesker de kan mødes og diskutere samfundspolitik og sådan selve strukturen i samfundet. Det var før kun forbeholdt dem, der ligesom var øverst oppe. Og det skaber så sådan en oplyst middelklasse, som så lige pludselig ved, hvilket samfund de lever i, og kan forstå, hvorfor tingene sker, som de sker. De tanker, Descartes tænker ca. 200 år før oplysningstiden, kommer nu til udtryk i den her tidsperiode. Ideen om, at alt skal gennemgås rationelt, og ingen konklusion må drages for hurtigt, bliver essentielt vigtigt for hele den forståelse, man har i rationalismen. Descartes han formulerer med sin første sætning, jeg tænker, altså er jeg, at vi er til. Ud fra den konkluderer han, at Gud er til, og til sidst, at Gud har skabt verden. Det er de tre hovedpunkter, han mener, han kan konkludere ud fra saglige argumenter og ren viden. Så ideen med rationalismen er i virkeligheden, at vi fjerner alt det forudtaget og kun forholder os til det, vi rent faktisk kan konkludere ved hjælp af fornuft og saglig argumentation. Deisme, det omhandler en fornuftsstyret kristendom. Det omhandler, at Gud har skabt verden, men at Gud ikke griber ind. Videnskaben harmoniserer sig til den her fornuftkristendom. Holberg mener, at troen den skal begrundes fornuftigt, og de fleste tror på Gud i den her periode, for det er først i 1800-tallet, at Nietzsche griber ind og erklærer Gud for død. Gennem sin fornuft, så indser den enkelte altså, hvad der universelt er det rigtige, og hvert individ er så derefter nødt til ligesom at følge sin egen fornuft. Alt i alt skal man behandle andre, som man selv vil behandles. Tro og viden tilpasses altså i deismen. Okay, jeg vil fortælle noget om liberalismen, og hvis vi lige smager på ordet en gang, så smager der noget liberalt. Eller frihed, kunne man også kalde det. Og når man snakker om frihed, så snakker man om frihed fra noget, eller frihed til noget. Og hvis vi skal tilbage til starten, altså der hvor ismen, selve liberalismen, den udspringer fra, så skal vi tilbage til en tid, hvor at adelen og dem, der var længere oppe i samfundet, de ligesom fjernede de her rettigheder eller friheder, som dem længere nede de havde. Det skete blandt andet på det politiske plan, hvor at en politiker blev født af en anden politiker, så man på en eller anden måde ikke tog den bedste politiker, man bare tog sådan den næste i rækken, sådan arvefølge på en eller anden måde. Og det var jo lidt trist, hvis du var dernede og drømte om at blive politiker. Derudover så dem, der var længere, de tog patent på markeder og sådan styrede det hele. Så du var inde i en form for kastesystem, hvor dem, der var nede, de kunne sådan ikke komme længere op. Og det var lidt trist for dem dernede. Og de her tanker og idéer, de blev så skrevet ned af en mand, der hed Voltaire. Og så senere blev det så taget videre af en mand, som hed John Locke, som så formulerede tredelingen af magten, og blandt andet også nedskrevet nogle ting om ejefrihed og ytringsfrihed. Derudover så bygger liberalismen på et begreb, der hedder minimalstat, hvilket vil sige, at staten skal ikke forsvinde, dens magt, dens påvirkning på folket skal bare mindskes. Det var liberalismen. Oplysningstiden var altså vigtig, både kulturelt, filosofisk og politisk. En bred forståelse om viden bliver spredt blandt den lavere middelklasse. Der bliver indgået et rationelt og fornuftigt forhold til viden. Der bliver sat en tyk streg over lighedstegnet mellem moral og Gud. Og nok vigtigst af alt, så bliver individet defineret mere ud fra den nye politiske holdning, liberalisme.